Det vi beskæftiger os med hos Adaptum Partners, hvor jeg sidder, det er faktisk ikke strategi, men vi gør det nu alligevel, det skal jeg nok komme tilbage til. Vi beskæftiger os med executive search, det vil sige rekruttering, vurdering og udvikling af ledere. Og for at kunne gøre det, så vil jeg prøve at tale lidt om, hvorfor det er relevant at tænke strategi, også forretningsstrategi, og i det hele taget at have den vinkel med. Så har jeg også hørt fra jeres formand, Lars Malmberg, at det ville være en god idé, at der var noget interaktion, og det kunne man jo også opleve lige her de sidste par minutter. Så jeg vil også prøve at stille jer et par spørgsmål, så vidt tiden tillader, som I kan drøfte med jeres sidemand et minut eller to, og så kan vi se, om vi kan komme til en konklusion. Vi har, skal jeg måske lige sige, inden jeg starter, vi har kontorer i 38 lande, så det her det bygger på dels hvad vi oplever i Danmark, men lige så meget hvad vi ser i andre lande, og som på et tidspunkt vil influere på Danmark, ligesom Danmark vil også influere på andre lande. Per bad mig om at tale om 3 ting. For det første, hvilke udfordringer oplever vi virksomheder står overfor? Det er sådan lidt den brede kontekst. Og hvad gør så de mest succesfulde virksomheder med hensyn til en strategisk kontekst af HR? Og endelig, hvordan kan HR mere konkret i fremtiden? Hvad er nogle gode idéer til, hvad man kunne overveje at gøre? Og I er sikkert i gang med nogle af tingene. Det kan også være, at der er nogle af idéerne, som I kan justere eller bruge eller gentænke. Så lad os hoppe ind. Værdiskabelse. Det taler man rigtig meget om, og Per nævnte allerede Produktivitetskommissionen, som jo har talt om værdiskabelse, og det er sikkert noget, som I også taler om og hører om og er med i møder om hver dag. Må jeg stille jer et spørgsmål? Hvor mange virksomheder skaber virkelig værdi? Hvis vi nu tager et procent, nu tager vi alle brancher, alle virksomhedsstørrelser, så det er en grov generalisering det her, men der har faktisk været nogle undersøgelser af det. Hvor mange virksomheder skaber rigtig værdi? Sådan et par år i træk, så det ikke bare er held. Hvad vil I tro i procent, hvis I skal skyde på det? Og I kan bare råbe op. 70% er der et bud på her. Er der enighed? Skal vi tage det tal? 90. 70 og 90. Vi kan også tage et middeltal på 80, så for at være et kompromis. Faktisk er det tal meget lavere. Det handler egentlig, hvis man skal være sådan helt nøgtern og meget enkel, om 2 ting. Til venstre har vi mulighederne. Det er det eksterne marked, kunderne, konkurrenterne, leverandørerne, teknologi, lovgivning osv. Og til højre har vi det interne, vores evner, kompetencer, patenter, IP, kultur, værdier osv. etik. Og hvis man kan få de 2 ting til at hænge sammen, så kan man næsten så sikkert som amen i kirken skabe rigtig meget værdi. Og det vil sige, egentlig er spørgsmålet, hvor mange har et rigtig godt fit mellem det, man har internt, og det, man ser eksternt. Så sagt på en anden måde, det kan godt være, at man ser nogle behov i markedet, og kunderne efterspørger noget, men det er jo ikke sikkert, at man kan levere det. Og omvendt, det kan også være, at man kan levere noget, men det er ikke sikkert, at kunderne vil have det. Det er selvfølgelig noget med pris og konkurrence osv. Og hvis vi skal tage de tal her, vi hørte, så var det 70 og 90%, som jeg i hvert fald opsnappede. Faktisk er det 13%. Så det er vi helt over i den anden ende. Så der er ikke, selvom det ser meget, meget enkelt ud, nærmest en børnetegning fra 1. klasse, så er der altså ikke særlig mange, der lykkes med, i hvert fald ikke over et længere stykke tid, at have en god relation mellem det interne og det eksterne. Bare for at illustrere det, så lad os tage en industri, vi alle sammen kender, fordi vi bruger den alle sammen, både privat og forretningsmæssigt. Det er luftfartsindustrien. Og hvis I tænker et øjeblik på, hvor mange gode oplevelser har I der, hvor I synes, prisen er rimelig, der er god service, det er en god oplevelse, der er god plads, og det hele fungerer på sådan en rejse fra A til B. Det er der nok ikke så mange, der vil synes, og det er også derfor rigtig, rigtig mange. Og klart den største del af flyselskaber, og sådan har det altid været, de taber penge hver dag. De taber penge hver dag. SAS, British Airways, Air France, Alitalia osv. Jo, der er EasyJet og Ryanair, men de fleste taber penge. Og sådan har det altid været, og det er fordi, der ikke er overensstemmelse mellem det der. Så okay, hvis vi så tager det til højre, det er selvfølgelig noget af det, som
er helt oplagt at tale om i dag, og det vil jeg godt tale lidt mere om. Hvad er det så, der går galt, eller hvad er det så, der er en udfordring med det interne, de kompetencer, evner, kultur, etik og alle de ting, vi har i vores organisationer? Lad os kigge på, hvad nogle eksperter siger. McKinsey sagde for nogle år siden, at den vigtigste virksomhedsressource over de næste 20 år, det er management-talent. Men det er også den, vi har mindst af. Så ja, det er vigtigt, men den findes ikke særlig meget, den ressource. Accenture siger, jamen immaterielle aktiver, det er jo medarbejdere og brand osv. Det var engang 20% af en virksomhedsværdi, men i dag er der omkring 70% af værdien. Så det er altså helt afgørende, at vi har de rigtige ressourcer internt. Og endelig siger ham, som startede Facebook, Mark Zuckerberg, an exceptional employee is not just a little better than someone who is pretty good. They are 100 times better. Er det et fuldstændig vildt tal? Synes I, det er helt galt, at han siger det? Jeg synes heller ikke, det er galt. Faktisk kan det være endnu højere. Det er der nogen, der mener. Der er nogen, der mener, at det måske er 1000. Det er der nogen fra Microsoft, der har sagt, at de bedste programmører, de er 1000 gange bedre end gennemsnitsprogrammøren. Og jo mere avanceret jobbet bliver, jo større bliver forskellen på gennemsnitsperformance og de allerbedste. Så det er rigtig, rigtig vigtigt. Det kan I google selv og se en masse research på det her. Men det er altså det er ikke bare nogle fancy statements. Der er en masse bag ved det her. Så det er altså en vigtig ting. The Economist har sagt, jamen det kan godt være, det er vigtigt, men det er ikke så let at finde de rigtige mennesker og de rigtige ressourcer til virksomheden. Og hvorfor er det ikke det? Det er det ikke, fordi for det første bliver jobsene sværere og sværere. Det gør de, fordi de bliver komplekse. Der er behov for nye evner og kompetencer. Og investorer eller ejerne, eller dem, der kontrollerer virksomheden og organisationen, de kræver mere og mere. Så vi skal altså have en bedre og bedre leder i virksomheden. Problemet er bare, at loyaliteten er gået ned, både fra de ansatte og også fra virksomhedens side. Og der er ikke særlig mange, eller det er et globalt talentmarked nu, så det er ikke bare, at vi kan have dem, som er i vores eget land, de kigger også andre steder, de allerbedste. Og endelig så er der i en del lande, og specielt i Vesten, der er færre og færre, der bliver født, og flere og flere går på pension. Så vi har et større og større behov for nogle gode mennesker, men vi har mindre og mindre udbud, eller i hvert fald større konkurrence. Det kan selvfølgelig gøre det voldsomt besværligt. Der var en artikel for mere end 10 år siden i Harvard Business Review, der sagde, jamen det er faktisk et stort problem, fordi det betyder i virkeligheden, at vi får yngre og yngre ledere, på grund af de ting, som Economist taler om. Og det betyder så, at de her yngre ledere, de har jo ikke erfaring med at håndtere kriser og forhandle avancerede kontrakter og hele taget orientere sig og fungere i den mere og mere komplekse verden, vi har. Så det betyder, at vi får flere og flere virksomheder og organisationer, der kommer i problemer, business failures, fordi de har yngre mennesker, som ikke har den erfaring, som skal til, når det brænder på. For eksempel i en finanskrise, eller i andre kriser, som vi jo hele tiden udsættes for af den ene eller anden årsag. Okay, så altså, der er en række udfordringer, virksomhederne er udsat for, og det er ikke så let at skabe værdi, og vi har behov for bedre og bedre folk. Hvad gør de mest succesfulde virksomheder så? Jamen, de gør selvfølgelig mange ting. Jeg har valgt at tage et par eksempler med, og jeg vil også godt spørge jer, hvad I synes. Det kommer jeg til at gøre lige om et øjeblik, fordi det er klart, der er rigtig mange erfaringer og rigtig mange måder at gøre tingene på. I øvrigt, hvis der er nogle ting, som I lige siger, det vil I godt lige have forklaret, så bare lige række op eller råbe op, så tager vi noget mere detaljer om det. Børsen og Niels Lunde, som I sikkert kender, jamen, han har sagt, at der er mange ting, man kan gøre, men dem, der vokser rigtig meget, dem man kalder gazeller, jamen, deres trick, det er at finde de rigtige medarbejdere. Han siger faktisk, at de har 5 trick. Han siger, det er at finde de rigtige medarbejdere, det er at kende din branche til bunds, fokusere på kunderne, søge ind i en niche, hvor der ikke er så meget konkurrence, og satse på eksport og internationalt. Men det allervigtigste, det er de rigtige medarbejdere, og det er derfor, de vokser mere end mange andre virksomheder. Okay, fint nok lidt slående. Hvordan finder vi så de rigtige medarbejdere, og hvordan tiltrækker vi dem? Jamen, så har han faktisk skrevet en bog også. Han udgav den første gang i 2011, og den er lige kommet i revideret version, og den handler om, efter hans mening, de 100 bedste topchefer i Danmark. Og topchefer i den her definition, det er både bestyrelsesformænd, bestyrelsesmedlemmer og direktører. Så det er sådan bredt defineret. Og han er kommet frem til, at der er 10 ting, de her rigtig succesfulde topledere gør. Og det er de 10 ting, der står her.
Jeg ved ikke, om der er noget, hvor I siger, at det var en kæmpe overraskelse. Det havde vi ikke troet komme, eller et eller andet. Det er sjovt at høre, hvad han har revideret fra 11 til 14. Den reviderede udgave, hvad er der sket? Ja, der er faktisk sket det. Det er egentlig meget interessant, du spørger om det, fordi alene på 3 år, altså fra 11 til 14, der er nogen af 30% af dem, han mener, som er de bedste, de er ikke mere med. Så der er altså en vis form for turnaround og turbulens og det er ikke sikkert, fordi man var den bedste i går, og man er den bedste i dag, i hvert fald ikke ifølge hans opfattelse. Men hans formel på hvad der kræves af de bedste, den altså vidt jeg ved, uændret. Det er de her 10 ting. Altså forstå ens kerneforretning, forstå kunderne, være global, sætte det rigtige team, simplificere sin business, være hands-on, være anderledes, kommunikere osv. Jeg tror, vi alle sammen kan være enige om, det lyder fornuftigt, og det er sikkert, okay Niels, det var fint, det vidste vi godt. Så hvad er det så ellers, at de allerbedste gør? Jeg har taget en liste med 6 ting, og jeg kunne godt tænke mig, at I talte med jeres sidemand eller sidedame, om hvad I tror af de 6 ting. Der er faktisk 2 af de 6 ting, som er på den næste slide, som er allervigtigst, og som de bedste, ifølge vores erfaring, gør bedre, markant bedre end andre. Så hvis I kan bruge et par minutter på at prøve at blive enige med sidemanden eller sidedamen, om hvilke 2 ting af de her 6 ting er de allervigtigste for de allerbedste. Okay, kan vi se, om vi kan komme til en konklusion? Jeg er helt sikker på, at vi kunne tale om det her hele dagen, og i virkeligheden kan vi jo også nævne alle mulige andre ting ud over de her 6 faktorer, inklusiv Niels Lundes 10 andre faktorer og alle mulige andre. Men er der nogen, der vil give et bud på, hvad er de 2, altså for de mennesker, som virkelig outperformer mange andre, hvad er det for 2 faktorer, som de typisk er? Alle er jo vigtige, men hvad er det for nogen, hvor de typisk er endnu bedre end alle de andre gode mennesker? 3 og 5. Motivation og team og people skills. Er der enighed om det generelt? Ej, det var også et let spørgsmål, ikke, når vi er så mange. Hvad, lad os lige se, ja. 5 og 6, ja. Hvad med 2? Og 2'eren at få ting til at ske. Og teknisk fagligt, ja. Og 4'eren også. Så mangler vi kun 1'eren. Vi skal intelligensen lige meget. Ja, der var en. Ja. Okay, jamen, og det her kan vi jo som sagt tale om rigtig lang tid. Lad mig give et par eksempler, og det er noget, som vi næsten altid oplever, de her folk slår ud på de 2 parametre. Ikke fordi de andre ikke er vigtige, men altså det er virkelig, hvor de allerbedste er markant bedre end andre. Det første, jeg lige vil få inddraget jer lidt for at spørge om, det er, hvis vi nu kigger på, hvorfor det går galt i virksomheder. Hvorfor kommer virksomheder i krise? Og hvis de nu kun har 3 faktorer, I må pege på, så kunne jeg godt tænke mig at høre, hvad tror I, den store orange, det er mere end 50%, er af de her faktorer, der er uheld, simpelthen uheld. Det kan være 9/11 eller finanskrise. Så er der eksterne ting, der kan ske, noget med kunderne og konkurrenterne, og så er der interne ting, noget med medarbejdere og politik. Den orange, den store del, hvad for af de 3, tror jeg, det er? Det er lige præcis det interne. Så tilbage til denne her people skills 5'eren. Mange siger, at vi kan sagtens arbejde sammen. Vi er gode til EQ, og vi har læst den bog der, og vi fungerer udmærket i en organisation. Ja, men det er rigtigt nok, men altså langt de fleste problemer i virksomheder, og det er der lavet undersøgelser om. Det er en amerikansk, det er foreningen for virksomheder, der kommer i problemer, altså restruktureringer og så videre. Jamen det skyldes, og det er selvfølgelig den grelle version af det, men under omstændigheder, det skyldes interne, endda de andre ting, de er også relateret til det interne. Så det interne, vi er altså ikke så gode til at arbejde sammen, som vi altid tror. Og hvis vi tænker over det, hvis I lige tænker på jeres virksomhed og organisation, så kan I sikkert allerede med det samme komme i tanker, nej, der er Hansen, eller Jensen, eller Sørensen, eller et eller andet.
eller en eller anden, som bare ikke lige er, som han eller hun burde være. Så det er den ene ting. Den anden ting, nu går jeg lige tilbage, der. 6'eren, forandringsvilje, eller evnen til at lære nye ting, eller sætte sig ind i nye, komplekse ting osv. Hvis jeg spurgte jer, hvor mange forandringsvillige herinde, må jeg se en hånd? Ja, så kommer alle op, for det er ikke så moderne at sige, det interesserer man sig ikke for, eller hvad er nu det for noget? Eller? Men faktisk så er det ikke altid, folk er så forandringsvillige, som man tror. Og jeg kunne godt tænke mig lige at give et par eksempler på, hvad jeg mener med det her, fordi I kan jo sidde og sige, nej, det gælder altså ikke mig, jeg er virkelig forandringsvillig, jeg havde også hånden op, har han dog ikke set det, eller så videre. Jo, men lad os nu sige, nu tager vi nogle helt personlige eksempler, I behøver ikke orientere nogen som helst om dem, men tænk lige over det, hvad det betyder for jer selv, og hvordan I selv vil reagere, hvis nu det her skete for jer i morgen, hvor I er tilbage på jeres arbejdsplads. I kommer sædvanligvis klokken 8:30, eller hvad det nu er, og jeres chef siger lige, vi har jo alle sammen en chef, lige meget om det er den administrerende direktør, eller bestyrelsesformand, eller ejeren, eller hvem det nu er. Han eller hun siger til jer, kunne I ikke lige komme ind på kontoret klokken 9:30? Der er lige noget, I lige vil vende med jer. Og det er jo helt fint, I har en god relation og så videre. I kommer ind 9:30, og jeres chef lukker døren og siger, det går ikke. Vi er nødt til at afskede dig. Og I er fuldstændig oprørte. Jamen, jeg havde jo en god samtale, jeg havde en god evaluering, jeg fik også bonus, og jeg nåede målene, ja. Men vi er altså stadigvæk i en krise, det er hård økonomi, og det er global konkurrence, vi skal spare, og vores ejere og bestyrelser osv., de siger det sådan og sådan. Så gå tilbage på kontoret og tænk over, hvad vi skal melde ud, og så laver vi en fælles fornuftig udmelding til organisationen osv., hvorfor vi må skilles. Okay, I er godt nok chokeret, fordi det var et job, jeg var rigtig glad for, og det var i hele taget interessant, og de havde ikke forventet. I har så senere kl. 11:30 en aftale med en sådan helselægeordning. I bliver testet for blodtryk. Det er jo en god virksomhed, der sørger for, at medarbejderne er i god form, så der er alle mulige test, kolesterol og blodtryk og kondital og vægt og alle de her ting. Og I afleverer en blodprøve ugen forinden, sådan at der er basis for, at testen kan laves fornuftigt. Og I kommer ned der til centret, og der bliver lukket døren, og så smækker lægen kurven foran jer på bordet, og alle kurverne kører nedad, og de burde faktisk køre opad. Så det er jo ikke så godt. Og lægen siger, er der sket noget? Er du blevet skilt? Er du begyndt at spise på en anden måde? Er du ude i noget stress? Eller nej, I siger, det går fint. Nå, okay, men som det her ser ud, så ved jeg ikke, hvor længe der er, altså, men du må i hvert fald, du kan ikke spise slik og chokolade, og du skal holde dig fra vin og øl og kaffe og te, det er helt bandlyst, og alle de her lækre gode ting, som I godt kan lide. Og så kan du måske, du kan i hvert fald have 3/4 år, men jeg ved ikke, hvor lang tid der er. Og det ser i hvert fald, jeg har aldrig set noget, der kører på den måde der. Og vi har testet det 2 gange for at være sikre, og alle de her ting. Det er selvfølgelig lidt af et chok, så I tænker, jeg kører hjem nu, fordi det her, det er altså... Så I kører hjem, og det er jo egentlig også en god idé. I plejer ikke at se jeres børn før om aftenen, og nu er de kommet hjem fra skole, og I har det hyggeligt der, og så kommer jeres partner hjem senere fra arbejde, og hun eller han siger, skat, det går ikke. Altså, vi har talt om det her, vi har også været til samtaleterapeut et par gange, og der sker jo ikke noget, du forandrer dig jo ikke. Jeg har jo sagt 100 gange sådan og sådan og sådan, og du har måske ændret det der, men hvad med alle de der ting? Så jeg kunne godt tænke mig at beholde boligen her, og kunne du ikke finde noget nyt, og for børnenes skyld kan du ikke gøre det inden for en uge eller 2. Okay, så det var altså 4 forandringer. Det var jobbet, det var sundhedstilstanden, det var partneren, og det var faktisk også boligen. Hvordan ser I, der er måske lige inden det her, er der nogle af de her ting, som er helt unormalt? Jeg ved godt, de sker på en dag, det er måske lidt unormalt, men er der nogle af tingene med at miste et job, med at blive fyret, med at blive skilt, med at blive sådan og sådan og sådan? Det er alle sammen ting, der sker hver dag. Måske har nogle af os oplevet det allerede, og måske endda flere gange, eller i hvert fald har vi venner eller bekendte, som har oplevet det. Okay, det skete på en dag, det var lige lovligt meget, men det er forandringer. Det er forandringer og evnen til at omstille sig. Hvordan ser I på de her ting? Jeg ser ikke sådan en store smil, men det kunne det jo lige så godt være, fordi hvor mange har i dag et job, hvor I siger, jeg er virkelig fornuftigt betalt, det er rimeligt, jeg har super udfordringer, min chef er virkelig god, jeg elsker mine kollegaer, jeg hopper ud af sengen og løber på arbejde, fordi produktet er simpelthen, og servicen er så interessant, og i øvrigt, jeg føler mig i super form, helbredstilstand, ikke?
Nu har I da i hvert fald fået en melding, at I kan forbedre det, i stedet for at I ikke vidste. Og min partner, jeg er super forelsket, jeg er smaskforelsket. Jeg kysser min partner hver dag og jubler rundt, fordi vi er simpelthen så nyforelskede. Og jeg bor bare det fedeste sted i en lille lukket vej med skov og udsigt ud over vand og fred og ro osv. Fordi her er jo pludselig muligheden for et bedre arbejde, et bedre sted at bo, en bedre partner og at blive mere sund. Så forandringen kan jo lige så godt være positiv. Det er bare det. Det er ikke altid, vi tager den holdning, og det var derfor, jeg vil sige til jer, at det ikke altid, vi er så forandringsvillige, som vi tror, vi er. Vi ser måske mere det negative, end det positive i det. Dem, som virkelig er succesfulde, selvfølgelig får de måske lige et chok, men så ser de med de samme mulighederne i det, og siger, okay, det var ærgerligt, men så kan vi sådan og sådan og sådan. Og så evnen selvfølgelig til at arbejde sammen. Så det er de to, det er 5'eren og 6'eren, hvor folk står voldsomt ud, hvis man er virkelig, hvis man er en af de virkelig gode. Et til spørgsmål til jer faktisk. Vil I overveje at ansætte, eller gør I det allerede i dag, dovne mennesker? Seriøst dovne mennesker? Der var faktisk en interessant kommentar her. Der var en, der sagde, at de er jo enormt kreative. Det kan de jo være. Altså dovne mennesker er måske alligevel ikke helt tosset, hvis man tænker over det. Fordi så længe man er ambitiøs, det kan man jo godt være, selvom man er doven. Man kan godt sige, at jeg gider ikke bruge lang tid på det, men jeg vil virkelig have et godt resultat. I forhold til ham, der vil bruge, eller hende, der vil bruge 10 timer på det. Og måske også være et godt resultat, men så er måske doven, hvis man kommer bruge en halv time på det. Og man kan også være kompetent, selvom man er doven. Man kan være virkelig dygtig og meget ambitiøs, men man gider bare ikke bruge mere end en halv dag, eller en halv time, eller en halv uge, hvad er det nu. Bill Gates fra Microsoft har sagt, I will always choose a lazy person to do a difficult job, because he will find an easy way to do it. Så længe man har ambitionen og kompetencen, så kan det faktisk være rigtig godt at have et par dovne mennesker, for de gentænker tingene og kommer op med noget smartere. Dem, der ikke er dovne, de gør det bare, som man altid har gjort det, fordi det tager de 10 timer, eller 10 dage, eller 10 år, eller hvad det gør. Så 3 ting. Samarbejdsevne, forandringsvillighed og dovenskab kombineret med ambition og kompetence. Ellers går det ikke. Der er faktisk, ja, det var det, jeg sagde før tidligere, der er nogen fra Microsoft, som den tidligere direktør, hvad hedder Steve Ballmer, sagde, at de bedste programmører var også dovne, og de var meget, meget, altså helt op til 1000 gange bedre end gennemsnittet. Så jo. Okay. Sådan en S-kurve her, det viser, hvor vi er henne som virksomhed eller organisation med hensyn til den forretningsudfordring, eller markedsudfordring, eller kundeudfordring, vi har. Hvis I lige tænker et øjeblik på, hvor er I henne i jeres organisation? Er I i startup? Er I ved at lave en helt nyt? Er I ved at vokse? Er I i modenhed og sådan en stabil situation? Er I i en turnaround? Er I ved at skære omkostninger, restrukturere, afskedige folk? Eller er I ved at genopfinde virksomheden, eller produktet, eller forretningsmodellen? Hvor er I henne i dag? Bare lige tænk et øjeblik. Så kunne det interessante spørgsmål jo være, hvad med jeres kompetencer, hvad med jeres ledere? Er de også der med hensyn til deres evner og interesse? Det vil sige, har I, hvis I nu er nede i en startup, har I så nogen, der kan virkelig være opfinder og være innovative? Har I nogen, der kan skære i omkostninger, hvis I er i turnaround osv.? Og det er jo ikke, man er selvfølgelig forskellige steder, så der, hvor I er i dag, I vil typisk være et andet sted om et halvt år eller et år, fordi virksomheden eller organisationen udvikler sig. Det kan både være, fordi I selv gør det, det kan også være, fordi det udefra kommende marked og konkurrenter og lovgivning og så videre teknologi ændrer sig. Problemet er ofte, at vi ikke rigtig ændrer organisationen, når udfordringen ændrer sig. Hvis jeg skal give sådan et meget, meget kort eksempel på det, så kan I tage TDC. De har faktisk været dygtige til at ændre deres topchef i forhold til den udfordring, de har haft. Afhængig af, hvor langt vi går tilbage, så har de haft Henning Dyremose dengang, det var et monopollignende selskab. Han var rigtig god til at forstå den offentlige sektor og embedsmænd og lovgivning osv. Og det var jo egentlig konkurrenten til TDC. Det var sådan set ikke andre spillere. Det var sådan set at sørge for, at monopoltilstanden og priserne kunne vare ved så længe som muligt fra et TDC-synspunkt. Så kom Jens Alder ind og lavede en masse cost-cutting og prøvede at strømline organisationen. Så kom Henrik Poulsen ind og hjalp med at kommercialisere salgs- og marketing.
og nu sidder Carsten Dilling der med en helt anden profil. Det er 4 med meget forskellige profiler. Den ene er ikke bedre end den anden, det afhænger bare, hvor er man henne på kurven. Og det er selvfølgelig noget med, har vi så de rigtige evner, har vi nok af dem, og ønsker vi at arbejde sammen som et team. Fordi det er selvfølgelig ikke kun én person, lige meget om det er en topchef eller en bestyrelsesformand, der skal være det rigtige sted på kurven. Lad mig prøve lige at sætte et par tal på det. Der er et managementkonsulentfirma, nu er det PwC, der ejer dem. De hed Booz & Company, eller Booz Hamilton Company engang, men nu er de blevet købt. De har kigget på topchefer, hvis man deler en topchefsperiode op i 2. Den første halvdel og den anden halvdel. Lige meget hvor lang tid han eller hun sidder der. Hvis det er 10 år, så er det 5 og 5 og så videre. Hvis det er 6 år, så er det 3 og 3 år. Og i den første periode til venstre, det er dem, der selv siger op for jobbet, og til højre, det er dem, der bliver bedt om at sige op til jobbet. Sige op fra jobbet. I den første situation, det vil sige dem, som selv siger op, i den første periode skaber de værdi på 1,5%. Det er gennemsnit på mange brancher og mange lande. Og der skabes også værdi af dem, der senere bliver bedt om at forlade jobbet. Men det er interessant at se på den anden periode. I begge tilfælde skabes der mindre værdi i anden periode end første periode. Så det betyder altså, at måske skulle den topchef slet ikke have været der i anden periode, eller i hvert fald forladt jobbet tidligere. Det vil både være i hans og hendes interesse, for at få mere succes et andet sted. Det vil være i virksomhedens interesse, og det vil være i ejernes interesse. Alle vil vinde på det. Og det er tilbage til det her, at man sidder for længe. Man er måske god til vækst, men man bliver siddende, mens det er turnaround, og det er man ikke god til. Fordi Peter eller Marianne var jo god, så ham kan vi jo ikke fyre. Jo, det kan vi, og det er faktisk i hans og hendes interesse at finde en anden person, fordi de egner sig måske ikke til turnaround. Det er få folk, der egner sig til det hele. Men det glemmer vi. Og det viser de her undersøgelser, at folk kommer til at sidde for længe, og det bliver dårligt for deres CV, det bliver dårligt for virksomheden, det bliver dårligt for alle. Et andet konsulentfirma, Bain & Company, som I måske kender, det er dem, der lige har købt... Undskyld. Er der ikke også eksempler på, at folk sidder for kort tid? Jo, selvfølgelig er der også. Jeg mener, det er jo sådan en... Altså, det er jo lidt elastik i metermål, det viser det, ikke? Fordi man kan sige, hvornår går du fra den ene periode til den anden, hvis den første periode både kan være 3, 5 og 10 år. Jo. Det er jo... Der må også være nogle tal, der viser, at hvis du sidder der for kort tid... Hvis du sidder der for kort tid, kan du ikke nå, så kan du ikke nå at lave ændringer. Men jeg vil bare blot henlede opmærksom på, at man ofte måske ikke har den rigtige kompetence i forhold til den udfordring, man har i virksomheden. Men jo, det kan også være tilfældet, vil du sige. Bain & Company, det er dem, der lige, deres kapitalfond har lige købt Nets blandt andet. Men de har også et konsulentfirma, og de siger, eller har lavet en undersøgelse og fundet ud af, at 76% af alle administrerende direktører, de mener, at deres vigtigste rolle i organisationen, det varetages af enten gennemsnits- eller dårlige ansatte. Altså igen, man mener ikke, man har gode nok folk i organisationen. Okay. Hvis vi så ser på, hvordan kan man vurdere folk, og det er I jo selvfølgelig fuldt ud klar over og laver hver dag, så er der selvfølgelig kompetence, og der er attitude. Der er det hårde, faglige, tekniske, og der er det mere bløde, personlige. Og jeg tror alle sammen, vi vil gerne have nogen, der selvfølgelig har høj kompetence og positiv attitude. Men hvad for nogle af de værste ansatte, man kan have? Hvilket nummer er det? Hvad er dem, I absolut ikke har lyst til at have og bør have? 3, ja lige præcis 3. Det er dem, der er rigtig, rigtig kompetente, men de har en rigtig, rigtig negativ attitude. Og hvorfor er de så dårlige at have? Det er de selvfølgelig, fordi at man lytter til dem. De er jo dygtige, så vi er nødt til at høre på Sørensen. Men Sørensen går og brokker sig, og det hører man så også på, så han eller hun skaber en dårlig karma og en dårlig kultur. Og derfor må man selvfølgelig komme af med dem. Men problemet er, at der er meget, meget få, der fyrer dem. Fordi man tør ikke skille sig af med Sørensen. Han eller hun ved jo alt om IT-systemet, og hvis vi nu mister den viden, hvordan kan vi så have virksomheden, hvordan kan vi køre videre? Eller alt om lige præcis det produktområde, eller det marked, eller den proces, eller den maskine, eller hvad det nu er. De bedste virksomheder, de sørger for at skille sig af med de her dårlig attitude. Selvfølgelig skal man have en chance, men sædvanligvis, man får aldrig ændret folk. De har den attitude, de har. Der er selvfølgelig en enkelt eller 2 undtagelser, men det er meget få. Allersidst, hvordan kan HR respondere, hvis man skal være endnu mere forretningsorienteret og endnu mere måske strategisk? Der er sådan en meget interessant
kunde, vi har, som har, jeg har tyvstjålet det her fra ham, han har sagt, at der er det her 75-3-perspektiv, og det betyder, eller ifølge ham betyder det, at man bruger 3% af sin tid på at rekruttere og forfremme, og så bruger man bagefter 75% af sin tid på at rydde op efter det her, fordi det er måske ikke de rigtige, man fik forfremmet eller hyret. Og så slutter jeg af med at sige her, it's hard to think of any other activity where the combination of awareness and discipline would have a higher return in terms of personal and company success. Så altså mere disciplin og mere overvågenhed omkring det her. Vi vil alle sammen gerne have stjerner, og når vi kigger på dem, vi skal få frem, og dem, vi skal rekruttere, jamen, så er der nogle stjerner, og så er der alle de andre. Det har Business Week også skrevet om. Problemet er, at selvom vi får stjernerne ind og får frem dem, så er det ikke sikkert, at det går godt. Fordi tilbage til de bløde ting. Det er som regel de bløde ting. Og man har lavet en undersøgelse, det er en professor fra Harvard Business School og IMD, Michael Watkins, der har kigget på det her, og han har fundet ud af, at 40% af nye ledere er ikke i jobbet efter 1,5 år. 40% er ikke i jobbet. Det tal kan selvfølgelig aldrig være 0, fordi der er nogen, der får en tagsten i hovedet, eller bliver pensioneret, eller anden ting. Men 40%, og det er basalt set på grund af de her kemi-attitude-ting. Så igen, ud med dem, der har dårlig attitude, og dårlig kemi, og dårlige samarbejdsevner, og ikke ønsker at være en del af teamet. Og lige meget, hvor kompetente de er. Det kommer til at koste alle, hvis man ikke kommer ud med dem. Eller kommer ind med dem. Der er 3 ting. Jeg har 2 minutter lige nu, jeg kan stjæle, har jeg ikke, Per? Ja. Der er 3 ting, vi oplever, når man hyrer eller forfremmer, som kan gå galt. I hvert fald 3 alvorlige ting. Det ene er, at man definerer det job, man hyrer eller forfremmer til forkert. Man siger, Peter havde jobbet, vi skal have en ny Peter. Nej, vi skal nok ikke have en ny Peter, fordi Peter var et sted på kurven, nu er virksomheden på et andet sted på kurven, og derfor skal vi have en anden, der kan varetage de udfordringer, vi har, der hvor vi nu er de næste x år. Og så kan man selvfølgelig lave en rigtig, rigtig lang liste og prøve at finde en supermand eller superkvinde, og de findes meget sjældent, så det er også. Det næste, det er, når man evaluerer dem, de her kandidater, når de skal forfremmes eller rekrutteres, jamen så kommer man ofte til at, vi er jo kun mennesker, og vi kan godt lide noget, vi kan spejle os i. Og det vil sige, hvis vi finder nogen, der har samme interesser, eller måske kender nogle af de samme mennesker, eller har rejst de samme steder som vi, så bliver vi interesseret i at tale lidt om det. Og så kommer vi også tit til at spørge om det her spørgsmål. Hvad er egentlig dine 3 svagheder? Er der nogen, der nogensinde har spurgt om sådan et spørgsmål? Tror I nogensinde, nogen har forberedt et svar til det, inden man kommer? Det er ligesom at få taget et billede. Alle stiller sig op, øreringer og slips og håret. Det er jo ikke reality. Det er noget, og det vil sige, svaret på det er fuldstændig meningsløst. Og typisk svar, det er noget med, at jeg er lidt utålmodig. Ikke? Og ja, okay. Det kan både være godt og skidt. Det sidste, som ofte går galt, det er, at folk lyver, så vandet driver. Der er lavet undersøgelser i det her land. Vi oplever det. Der er lavet undersøgelser i andre lande. Hvis I kigger på CV og så videre, hvad folk siger, de har uddannelse, hvor de har været, hvad de har haft af titler, og alle mulige ting, så er der rigtig, rigtig meget, der ikke passer. Og det er ikke slåfejl, det her. Jeg havde pludselig, jamen du ved, der står på CV'et, jeg havde den uddannelse, eller så har man måske forlænget og forkortet en, fordi der var et ansættelsesforløb, hvor man blev fyret, og det skal man helst ikke have frem, så det er væk fra CV'et pludselig. Alderen er ændret, eller et eller andet, eller uddannelsen får lige et ekstra hak op, men nu er man master i stedet for bachelor, eller et eller andet. Så man er nødt til at tjekke det her. Man kan ikke tage det for pålydende, desværre. Og man er nødt til at tage referencer, og referencer giver ofte positivt. Men det er lettest at tale positivt om nogen, man kender, og det er også fair nok, men hvis man ikke er trænet, så får man ikke de negative ting frem, og det er vigtigt at få de negative ting frem, for det er også til kandidatens fordel, at man ved, at man skal ikke sætte Hans til at lave det der. Han skal have hjælp, eller Marianne skal ikke lave det der. Hvis man ikke får det frem, så bliver der måske efter et halvt år, jeg troede, du kunne det der, det kan du ikke, så må vi skilles, og det er ikke godt for nogen parter. Så der er selvfølgelig ligesom alle andre ting en proces, og der kan være nogle ting, af de her 3 ting, jeg har highlightet, som man måske glemmer. Erfaring er rigtig, rigtig godt, og det er der skrevet bøger om, netop at det er erfaring, der er det vigtigste, og talent er måske ikke lige så vigtigt som erfaring. Og det tror jeg, det kan vi måske antage er rigtigt, ud fra alt det research, der er lavet. Hvis I så skal udvikle folk til en ny udfordring på den her S-kurve, virksomheden skal nu lave noget helt nyt, så kan I jo gøre mange ting. Her er 6 eksempler på, hvad I kan gøre for Hansen, hvis Hansen skal egne sig til den her nye udfordring.
Problemet er, at ofte det, der sker, det er sådan set ikke i den her rækkefølge, man prioriterer det. Det er i den her rækkefølge. Og det vil sige, at det man gør med Hansen, han får først kurset, workshop og seminaret, og så får han noget selvudvikling osv. Men i virkeligheden, så skulle han have haft 1'eren eller 2'eren, altså erfaring. Fordi man får ikke særlig meget erfaring ved at komme på et kursus eller en workshop, eller blive selvudviklet ved at læse en bog, i forhold til at få jobbet, eller være med i en projektgruppe, eller styringsgruppe, eller noget advisory board, eller et eller andet. Og det vil sige, at Hansen er ikke forberedt rigtigt til jobbet. Så hvis man kan prøve at gentænke, hvordan får vi virkelig sat erfaring på folk, så tror jeg, at alle vil blive gladere. Jeg havde et meget kort eksempel for en virksomhed, der hedder Danaher, som i Danmark ejer Radiometer. De ejer også en virksomhed, der hed Esco Graphics, nu hedder den bare Esco. Og de har haft et gennemsnitligt afkast på 23,8% i løbet af 30 år. Det er rigtig, rigtig godt. Rigtig, rigtig godt. Aktiemarkedet giver normalt halvdelen af det der. Så hvis man kan have det der i 30 år, så gør man et eller andet, der er fornuftigt. Og ham, der var CEO her, han siger, jamen, vi gør det meget simpelt, vi fokuserer, og vi gentager de ting, vi gør, så vi bliver gode til det. Og så siger han til sidst, det er sådan lidt amerikansk måde at sige det på, men in God we trust, everyone else brings data. Og det betyder, at vi måler alt. Hvis man ikke er Gud, så kommer man med noget, data og information og tal. Ikke bare noget med, at jeg synes, det går meget godt. Vi måler det, fordi så kan vi også sikre, at vi gør det bedre. Ellers så bliver det mere en diskussion om, jeg synes, vi gør det bedre. Og det gør de i en række ting. Lad mig bare sige, fordi tiden løber også, en af de her ting, som jeg vil pege på, det er denne her. Det er, at de inddrager altså administrerende direktør, divisionsdirektør og HR i samtaler sammen. Og det betyder, at HR er ikke kun ansvarlig for mennesker og organisation. HR er også sammen med de andre ansvarlig for finans og bundlinjen, indtjening eller mangel på samme. Og også ansvarlig for marked og kunder og markedsandele. HR bliver en del af det, man bliver ansvarlig for det også, og det vil sige, at man er nødt til at levere de ressourcer, der kan performe på det sted, man er på kurven, fordi ellers så får man ikke sin bonus i og med, at resultaterne ikke bliver de samme, som de ellers ville være blevet. Sidste slide. Hvad kan vi så prøve at konkludere? Der er 6 ting. De første 3, HR, som jeg lige har talt om, kunne være co-responsible for både det operationelle, markedsmæssige og finansielle, og ikke kun mennesker, fordi tingene hænger sammen. Det gør de hos Danaher og Radiometer, det gør de også i en række andre steder. Alle beslutninger, der har noget at gøre med mennesker, det skal komme fra, at virksomheden har et markedsmæssigt behov for det. Et markedsmæssigt kundebehov. Ellers er det sådan set ikke noget, og så skal det kunne levere et afkast. Man kan faktisk regne sig frem til, hvad tingene giver. For eksempel, hvis nu den her proces den er for langsom i forhold til, hvad kunderne siger, hvad koster der at ændre processen? Okay, hvor meget vil kunden så købe? Hvor meget markedsandel kan vi få? Og det vil sige, hvor meget kan vi få ud af at ændre det? Så der er en business case for det. Det tredje, det systematiske, det var vi igennem med de 3 punkter. Det her med, hvordan man definerer kriterierne, hvordan man evaluerer, og hvordan man tager referencer og tjekker, at det nu er sandt, det man får at vide. Attitude og values, det kan man ikke tale om. Det kan man ikke forhandle. Hvis man ikke har den rigtige attitude og de rigtige værdier, den rigtige etik, den rigtige integritet, så er det ud. Selvfølgelig kan man få en chance, men ellers er det ud. Det er ikke så let, som vi siger her. Det er svært at tage den beslutning, men de bedste gør det altså. Når man er i tvivl, så forfremmer man ikke, og man hyrer ikke personen, for der er altid noget galt, hvis man er i tvivl. Og til sidst, hvis man synes, der skal laves en forandring, så lav den. Jeg vil tro, næsten alle af os har hvis vi tænker tilbage, så tænker vi skulle have gjort det før. Vi var i tvivl, vi gjorde det ikke, vi ventede for længe, vi kunne lige så godt have gjort det før, og vi skulle måske også have gjort det mere markant. Så i stedet for at fyre 1, skulle vi fyre 2 eller 3. Så hvis man har en hunch og en følelse af, at det er galt, selvfølgelig skal man lige tjekke det, men så er det sikkert også galt. Det var, hvad tiden tillade.